513. Fedt, mand. Cool. Jamen, vi begiver os ud i det. Det er allerede nøjeren. Jeg skal lige have mine hænder. Fanden. Jeg skal lige have en tår Faxe Kondi. Ja, sorry, jeg drikker stadig Faxe Kondi. Der er nogen, der skriver noget. If I ever see you in my fucking comment section again, I swear to God, Darren R., I will ban you faster than my parents dropped me as a child. De er så fucking nøjerne. Fuck, jeg har kuldegysning over det hele, mand. Jeg hader, når de hopper ud mod en. Okay, så bruger I alt dem. Okay. Nå, men jeg har lige en shotgun med ét skud. Hvad er det? Det var ikke noget. Hallo? Kan man banke? How's it going, bros? This is PewDiePie, and welcome to the video. Mission Control, we have a belligerent dumbass here that won't cooperate. So you think you're better than me? Oh yeah? Sir, Well, man. bring it on. Suspect is acting extremely erratic. Yeah, I'm doing all I can. I'm gonna need you to send me in some backup. Nothing will stand in the way of me and my virginity. My special move, high kick. Ha! Ha ha ha! I don't know. It's acting sporadic, and it's I don't even know what it is. My name is PewDiePie. I'm the fastest man alive. I don't know. It says it's some sort of doesn't coming for that identify ass, or boy. identifies as a man. I'm not sure. ass. Okay. Jeg er ikke bange for noget. Bare kom, nakker jeg alle sammen. Nej, du bliver der. Du bliver der! Jeg er ikke bange for noget. Okay. I kommer bare. Jeg skal lige skyde der er 2! Fuck! Ej, okay, kom on, hvor mange skal de have? Nej. Gå væk! Lad mig være så fucking tæt. Ej, hvordan? Ej, nej, det er løgn. Fuck! Okay. Fucking... Hvorfor kan man ikke det? Kan jeg slet ikke gøre noget mod den, hvis jeg ikke har noget ammunition? Jeg kan ikke lide det. Nej. Du bliver der. Ja, du bliver fucking dernede. Ulækre svin. Du kan komme herop. Hold mig ud mod jer. Nej. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, der ikke er noget som helst. Nej. Okay. Kan ikke snyde. Ja! What he's doing? Why you bully me? Nej. Så jeg er nødt til at komme ned til den der. Okay. Så er jeg nede. Fuck altså. Nej. Ej, fuck. Fucking hader det her. Jeg har brug for en snydekode til noget mere ammo her. Det kan jeg simpelthen ikke gøre rigtigt. Det her! Nej. Hvad var det, der sagde det? To Doc, you'll need a flashlight. Nej. Jeg bruger garanteret hele magasinet på det her. Fuck, hvor er du nøjeren, altså. Hey, vent lidt. Jeg kunne bruge den her forresten. Det var smart. Nej. Hvad er det? Fuck! I'm fast as fuck, boy. Kan jeg tage den op? Hello there. Hey, hvad er det der? Okay, så skal vi bare se her. Okay. Ej, hvor er den besværlig, den her. Det er helt vildt. Hvad? Hvordan fanden kunne den overleve det? Nej. I'm coming for that ass. Kan du for helvede ikke lade mig være, altså? Jeg får lyst til at losse til den, altså. Kan den overhovedet gøre mig noget? Ellers selvfølgelig kan den det. Kan den overhovedet tage mig den der?
Ad for helvede. Fy for helvede, hvor ser det ulækkert ud. Ad for helvede. Okay, det var fucking nasty det der. Prøv at kigge mere grundigt efter armor, ja, det tror jeg også jeg skal. Lede mere grundigt efter armoren, det tror jeg også er det bedste bud. Hey, hvad er der den her? Smadre. Haha, det virkede. Wow. Står bare og tager ham på røven, det kan jeg godt lide. Hallo. Jeg kan høre et eller andet. Han har set bedre dage, ham her. Touch me. Og med den her. Begge hænder til den. Everything all right? Nej, du er ikke okay, du er ikke med armor. Godt. Nå, hvad fuck sker der her? Han har i hvert fald lygte, det med jeg godt have. Nej, hvorfor fanden kommer der... Hvor kommer de fra? Jeg har kun et tilbage. Og der kommer 2! Hvad fuck? Altså... Nej, jeg kan ikke engang komme videre. Hvad fanden skal jeg stille op her? Okay. Og hvad skal jeg så? Der er ikke noget ammunition tilbage. Jeg har 2 skud. Det er meget sejt, hvordan man kan lade mig. Jeg bare lige skal gøre sådan... Så lukker den. Det er meget fedt lavet. Det finder jeg vel ud af. Er der noget deroppe? Fluff. Jeg lagde jo et mærke til, at når jeg sidder og ser min stream, hvor jeg spiller VR, så ser det meget forvirrende ud, når jeg drejer hovedet osv. Det er lidt ærgerligt, det er sådan at se på, fordi det er slet ikke forvirrende for mig. Vigtig viden, ligegyldig info. Men der var et rum før, hvor hun ikke ville gå ind, fordi det var for mørkt. Der kan jeg sikkert gå ind nu, fordi jeg har lygten. Så jeg gætter på, at jeg skal tilbage. Nej. Jeg har ikke... Jeg har sgu da ikke ammunition til jer alle sammen, for helvede. Ja, fuck af. Okay, hvor var den der hule der? Jeg skal dukke mig. Ej, hvor var den der hule der? Det kan jeg sgu da ikke huske mere. Var det tilbage? Var det det? Nej, det var ikke der. Der var ikke noget. Blomske? Nej, det var sgu da ikke her. Så skal jeg tilbage til de der sataner. Okay. Hvor fanden var det henne? Hvor fanden var den der hule henne? Hvor fanden var det? Ej, det var her jeg kom fra, for helvede. Eller var det tilbage? Det kan sgu da godt være. Ej, det var sgu da herinde. Eller hvad? Nej, det var det ikke. Det er irriterende. Fanden var det henne, hvor hun ikke ville gå ind? Fanden var det henne? Faktisk kondi-pause. Det frustrerer mig helt vildt, jeg ikke kan huske, hvor det var, jeg gik hen før, hvor der var mørkt, hvor hun ikke ville gå ind. Det var sgu da her! Give me your attention, baby. Kan du være, at jeg lige skulle gemme den for en gang skyld? Save! Kan du ikke åbne den? Kan jeg tage den på? Ja, du kører godt. Fedt, jeg kan fornemme den op. Ej, hold da kæft, mand. Okay, jeg er da begyndt at blive hurtig i det mindste. Hvad har vi dernede? Kom herud. Smadre. Hvad fanden er det? Jeg smed den bare. Hvad er det her? Okay, backpacks. Hvad fanden? Hvad er det her? Hvorfor ved jeg ikke det? Og det gjorde hvad? Det gav mere liv. Hvad fanden gjorde det? Okay, jeg hader det. Jeg får kuldegysning, mand. Stå frem. Så er der det mindste en lille smule lys igen. Please sig, den er åben. Ellers smadrer jeg døren ind i hvert fald. Så er der lige faktisk en pause. Og den var tom. Øjeblik. Hvornår kommer din Coca-Cola-sang? Hvordan ved I, jeg er i gang med en Coca-Cola-sang? Har jeg nævnt det? Det synes jeg ikke. I love cola. Cola is the best, yeah. Hvad med det der larmer ovenpå? Shh. Hvad med det der larmer ovenpå?
Yum yum. Udenfor! Yes! Nice. Elsker frisk luft. Det kan vi godt lide. Eller er måske lidt forurenet den himmel her. Og hvad det er, det er 2 skorsten. Jeg er sikkert inde på en kemifabrik eller sådan noget. Wow! Okay, jeg tager lige den der. Nej, hvad? Lad mig gå herned for helvede. Dø nu for helvede, hvad fanden? Du lever ikke, vel? Du lever ikke, vel? Nå, der er en dør der. Jeg håbede på, at den ikke var åben. Fucking nøjeren. De kan ikke gå igennem, vel? Ja, bliv derinde, tak. Please sige, I ikke kan komme igennem. Er der noget, man skal derinde, eller gerne vil have? Det tvivler jeg på. Shh, I larmer. Au, for helvede. Hvorfor fanden kan de ramme mig bag den der? Urealistisk. Ej, stop. Skal jeg bruge? Okay, jeg venter lige lidt med den der, tror jeg. Nederen, så skal jeg herind. Okay, jeg gør lige sådan der. Og så tager jeg lige en ny klip. Og så fjerner jeg den der. Så tager jeg den her igen, selvfølgelig. Only full magazines, hold da kæft. Så skal måske ikke. To operate. Okay, det er et hjul, jeg skal lede efter. Men det er garanteret herinde. Nej, det var der. Fedt nok. Hey. Hov. Ja, kom nu for helvede. Hvad sker der, hvis man skyder dem? Au. Fedt nok, det døde af, ja. Okay, så ikke skyd dem, fandt jeg så ud af. Har smukt. Gad godt at have et værelse, der så sådan her ud. Kunne være vildt fedt. Fuck. Okay, det kunne jeg godt. Jeg kan huske det med fra Half-Life 1. Det har godt nok ændret så meget siden da. Han er pæn. Okay, den kan jeg godt skyde, den der. Nej. Ej, det kunne man ikke. Ja, hold nu kæft. Kan du godt skyde den, uden at der sker noget så? Ja. Så ikke skyde den. Den skal jeg have fat i. Hvad havde vi den? Hvad var det? Jeg så et eller andet. Jeg synes, jeg så noget. Det er fucking uhyggeligt, det her. Det gjorde jeg også. Jeg så ikke syner. Hold op med at lave skygge. Hvad fanden? Kom jeg ud igen samme sted? Hvor jeg hader det her. Det er helt vildt. Altså, jeg ved bare, at han springer rundt om hjørnet lige pludselig. Han står der. Okay, jeg sigter lige på ham her. Hvad med den der facehugger ting? Lever den stadig så? Ej, hold kæft, hvor jeg hader det mørke ting her. Nej, hey. Nej, fuck. Dør vi ikke alle sammen nu? Nej, for helvede. Lad være med at gå tæt på. Hvordan fanden undgår jeg, at den tager den? Nej. Den må ikke tage den der for helvede. Nej. Er der nogle gode råd fra jer? Det må jeg hellere lige kigge. Skyd tingen i loftet. Det var da en herregod idé, men rører den ikke ned og eksploderer så? Det kan godt være, at den ikke gør det, det har jeg slet ikke tænkt på. Det er mega nice, I er så hjælpsomme derude. Okay. Det virkede sgu. Tak for hjælpen derude. I er awesome. Tak. For helvede. Fuck, hvor klamt. Niki, hvorfor er du så sur nogle gange? Hvornår er jeg sur? Jeg er så fucking tæt. Nu bliver jeg fucking dernede. Hvor fanden var den der hule henne? Så må man gå herned for helvede. Er det fordi jeg bliver sur på mit spil? Det er jo bare fordi jeg er ivrig.
Det er ikke fordi jeg er alvorligt sur eller noget. Det lyder nøjeren. Jeg kan høre en combine. Jeg elsker udenfor. Ej, hvor dejligt. Jeg skal udenfor lidt. Bortset fra, at jeg kan høre combines. Men jeg vil meget hellere skyde normale mennesker, end jeg vil have monstre i hovedet. Hvem skyder? Shoot this motherfucker! Jeg er her! De kan ikke se mig, eller hvad? Jeg har næsten lige lyst til at prøve at skyde en. Okay, så fik jeg opmærksomhed. Wow. Nå, puslespil. Monitor der. Og hvad står der her? Burst fire. Jeg har ikke noget af de der. Jeg har 15. Jeg skal bruge 20 til at få burst fire. Skodmaskine. Hvorfor skal det koste noget? Kan jeg ikke bare hack? Fuck, det er sjovt, man skal kigge rigtig ud. Fedt. Ej, det var griner det der. At man rigtig kan stå og kigge frem for hjørnet. VR er awesome, men gider slet ikke spille normalt mere på en skærm. Nå, kan han have nogle våben på sig, eller gå rundt? Nej, måske ikke. Det ser fandme nasty ud, det her. Touch me harder. Har jeg brugt den med skud? Nå, nu havde jeg. Hvad fanden skyder I på?